kører det, faktisk. Og så laver du lige den der. Hvem der skal have dagens fidus, klovnehat? Det er ham, jeg... ikke mig. Det er ham, jeg... Det kan ikke være mig heller. Nej. Nej, nej. Han kom der. Han kom der. Savino testteam der. Dagens fidus. Godt arbejde. I hvidt hele dagen. I hvidt hele dagen. Du kom op i hvidt. Du er ikke helt hvidt, man. Tillykke. Bliver du lige sendt ned efter en slange, så er 35 km opad. Du skal give den små ryk ad gangen. Det er ikke engang en trussel. Det har taget som en udfordring, Bjarne. Ja, det er godt, Bjarne. Sådan. Der har vi den ene som mulig. The Lonely Cowboy, du. Så er det.